Jeg er den stolte stifter af Rækkevidde. Mit navn er Magnus Dalsgaard Pedersen, og jeg har stiftet Rækkevidde, fordi jeg er passioneret omkring markedsføring og videoproduktion. Og det har jeg koblet sammen i et produkt, hvor jeg vil stå for at lave fangende videoer til jeres sociale medier. Jeg brænder for at se en idé blive til et færdigt godt produkt, som jeg kan være stolt af, og ikke mindst min samarbejdspartner kan være stolt af. Jeg har tidligere været fastansat i en virksomhed, hvor jeg stod for at få råt materiale til at blive fangende godt produkt, som sælger. Og før det, der lavede jeg freelance-projekter. I den tid, jeg har været fastansat som videoeditor, og dengang jeg lavede freelance-projekter, der har jeg savnet at have fuld kontrol over de videoer, der blev lavet. Jeg har nemlig savnet at være den, som tog en video fra idé til at blive et færdigt godt produkt, hvor jeg selv vil stå for at lave manuskript, optagelse, redigering og udgivelse. Og det er nemlig derfor, jeg har stiftet Rækkevidde, hvor jeg vil stå for at tage mine samarbejdspartners sociale medier-tilstedeværelse fra A til B. Jeg har oplevet, at det, som giver pote for sociale medier, og at lave point for sig selv, er organisk vækst. At lave videoer uden at betale dyre summer for reklamer, og så i stedet for at lade sociale mediers ekokrammer ramme de forbrugere, som rent faktisk gerne vil bryde sig om det content. At jagte organiske visninger, i stedet for at betale for visninger. Hvis jeres forretning har brug for et løft i jeres sociale medietilstedeværelse, og I bare synes, jeg lyder lidt fornuftigt, så må I meget gerne skrive til mig her på sociale medier, eller på min mail, og jeg håber at høre fra jer.